Nå, fru mand. Skal du ikke købe i Netto, mand? Det er ligesom altid billigt. Halløj der, fru. Vil du ikke gerne købe i Fakta, fordi det tager kun 5 minutter? Det er rigtig godt at handle. Fordi det er meget mere billigere. Faktisk det tager bedste. kun 5 minutter. Ja, det er det. Økologi, og vi har tilbud på osterhapser og julemad Netto og er juletræ billig. og alt muligt andet juleslags Det ting. er økologisk billigst. Og det er sommer, så kan du stadigvæk bare købe bedst. juleting og pynt. Sådan er det bare. Kan du ikke bare skride et andet sted hen? Niks. Au! Skal du have en nævvar? Det her, det betyder krig. Au! Det tager kun 5 minutter at gøre sig klar til krig i Fakta. Så ses vi om 5 minutter. Okay. Grimme lille Fakta-medarbejder. Lort, mand. Ja, som om han er bedre end mig. Han er grim. Og så ligner han... Så mødes vi igen. Ja, og jeg er klar til krig. Så kom an. Æd! Pizza! Åh! Og jeg har mere, hvor den kom fra. Det har jeg da også. Æd fisk, svin! Au! Haha, du stinker af fisk. Det gør du da også. Men jeg er til gengæld ikke en frossen kylling. Nej, du er frossen kalkun. Hvor er du grim med det blå øje. Hey, du er da heller ikke for kun dit smadrebrænde. Men jeg har nogle dåser, som kan pynte dit smadrede fjes. Men jeg har dåser til hele din krop. Så er det vist tid til kemisk krigsførelse. Prøv med nogle tudeløg. Smæk på mit tilbudsgræskar. Så kan du lære det tudefjæs. Det var sidste dråbe. Nu skal du dø, græskerfjæs! Du kan selv dø, faktisk, svin. Jeg dræber med din mor, svin. Jeg slår dit svin. Min ryg.